enhver disciplin, enhver idrætsgren kan deles op i nogle meget specifikke parametre, der er helt afgørende for, hvordan den samlede præstation hænger sammen. Man kan der gå ind og analysere på den enkelte key performance indicator, eller lad os kalde dem nøgleparametre. Og hver enkelt nøgleparameter kan man pille ud af en sportsgren og prøve at analysere på den enkelte parameter. Måden man kan analysere det på er ved enten at tage et forsøg på selve konkurrencebanen, eller man kan gøre det i et laboratorium. Man kan også gøre det i en konkurrencesituation eller under træning. Mange producenter, producenter af blandt andet videoudstyr og forskelligt kommercielt udstyr, de leverer noget, der er let tilgængeligt, men det er ikke altid det, vi har brug for. Og det vil sige, hvis vi ikke kan gå direkte ud og købe det, så må vi jo lave det selv.